Når jeg ser noget nyt campingudstyr eller en ny campingvogn, så tænker jeg altid, er det her noget, jeg kunne tænke mig at være på campingferie i? Det er jo ligesom det, det hele det handler om. Lige nu der står jeg inde i en helt ny Camplet, og jeg er fuldstændig solgt. Den her, den kunne jeg virkelig tage på campingferie i. Jamen, der er sket rigtig meget på Camplet. Det er, at vi har skrømpet programmet, så vi kun har to Campletter i stedet for tre. Og så har vi udviklet den Passion, som der står her bag ved os her, og det er en helt ny udformning i Camplet. Kassen er den sådan set stadigvæk den samme, men stangsystemet er anderledes. Man har den her stang, som går op igennem vinduet, når man strammer nu, den har vi flyttet op i taget. Og det gør, at du får det her åbne rum her, med, og man har mulighed for at lave et udkøkken ude. Og så det giver en rigtig god rumfornemmelse af, at man får lige stangen løftet op i taget. Det giver en helt anden oplevelse af Campletten. Ja, du starter jo med den hvide kasse, så har du teltet, du kan klappe ud. Jamen, så er der masser af udvisningsmuligheder. Ligesom her, så har vi kørt køkkenet ud til siden her, og så er der køkkensoltal, du kan sætte henover. Jamen, hvis du har børn med og har brug for ekstra plads, jamen, så kan du købe et anneks og sætte på siden. Og hvis man har brug for rigtig meget plads, som der står her bagved os, så har du et fortelt, du kan sætte på fronten også. Og du kan lukke det af med sider og fronter fuldstændig ligesom du gerne vil. Den her inderkabine, vi har haft, jamen, den har vi lavet sådan, vi kalder det sådan måske en lille inderhimmel i stedet for. Den er åben over siden, hvor du har udluftning, så du har mulighed for at få udluftning ind i kabinen, sådan bliver en mørk, som gør, at det måske er lidt lettere at sove længe om morgenen, når solen står op, at den ikke, at der ikke kommer så meget lys ind. Og så, jamen, og så er der jo lavet lommer rundt i siden, så du har mulighed for at have din telefon eller bøger, eller hvad man nu ellers har med, som, når man skal ind og sove. Her der er der jo sygt, hvad det hedder, vinduer, du kan åbne, myggenet, du kan lukke op og i, ligesom du gerne vil. Så man kan sådan set, jamen, hvis det er meget varmt, jamen, så ruller du vinduerne ned, så har du myggenettet på stadigvæk, så du kan komme luft ind. Hvis du er nordpå, hvor det er lidt koldere, jamen, så lukker du vinduet til. Så der, du kan gøre det næsten lidt, som du gerne vil, med rigtig mange udluftningsmuligheder og åbningsmuligheder i både siderne og i fronterne også. Teltmaterialet, hvad er det lavet af? Jamen, ja, det er lavet af fuldstændig samme materiale, som vi laver vores Isabella fortelt i. Det er den her akryl, som er gennemfarvet, det vil sige, at den kommer aldrig til at falde, men inden at materialet bliver vævet, jamen, der bliver den farvet. Det er ligesom en gulerod, du ser, den er orange hele vejen igennem. Det er det samme her med stoffet her, hvis du skærer fiberen over. Jamen, så er stoffet også farvet hele vejen igennem. Det vil sige, at du mister aldrig farveægtheden i det. Den vil holde lige, næsten lige meget, hvor meget du bruger den, om det er sydpå eller hjemme eller nordpå eller hvor det hen er. Det er sådan set lige meget. Og så taget, jamen det er det gode telttag, vi kender. Vi også bruger Isabella-teltene, som er coated tre gange, som gør, at det er rigtig kraftigt og holder rigtig, rigtig godt. Og så har vi taget lysfelterne fra vores pentatelt og ført ind i Campletten her også, så det giver også et andet indeklima ind, at du får faktisk lys ned igennem taget også. Så man kan sige, at Campletten er jo faktisk fuldstændig samme materiale, som vi kender fra vores Isabella-fortelt. Passion her, det er en del af vores, hvad kalder vi den her, Dawn. Det er den her nye kollektion, som vi har lavet, som er inspireret af Dawn. Det ved vi godt, det er morgendis og for tog om morgenen, og de farvenuancer, der er i det, det er det, vi har prøvet at få ind i vores produkter også, så det er blevet super, super lækker.